Og hvornår kom bilen egentlig? Er det noget, du kan huske? Det kan du tro. Ja. Det var, mens vi nu boede i Hellerup. Ja. Der kom der en dag, der var kun hestevogne. Og vi unger, vi elskede at løbe hen bagved den og hænge fast i den, for det kørte så langsomt. Og det var vældig sjovt. Et stykke vej kørte vi, så hoppede vi af. Så en dag holdt der en, jeg synes, vældig flot, åben bil dernede foran vores dør. Og jeg tænkte, det var mærkeligt. Jeg havde ikke set sådan en før. Hvor gammel har du været der? Højst 6. Og så kom der en fremmed mand ind og talte med mor. Og så kan jeg huske, der var gået, så sagde mor, hvem var det? Og han gik ned i bilen og kørte bort i den. Så sagde jeg, hvem var dog det? Han havde bil. Jo, det var min onkel. Han var gift med min faster over i Jylland. Og har været for en gang skyld herovre og ville så hilse på mor. Jeg troede, han var være meget rig. Senere har jeg fundet ud af, at han var handelsrejsende. Så, han blev nødt til at have bil. Han var nødt til det, ja. Men altså, du havde hørt om biler på det tidspunkt, eller var det lige... Meget få. De begyndte at komme der omkring 1913, 14. Det må have været 13 eller 14, den oplevelse her. Og flyvemaskiner var ikke opfundet der, vel? Nej. Jo. Inden vi flyttede fra Hellerup, der så jeg den første flyvemaskine, der fløj over Øresund. Jeg kan ikke huske mandens navn, men han blev berømt. Og vi løb jo alle sammen ned på Strandvejen for rigtig at kunne se det. Jo, det var en oplevelse. Nej, det kom under Første Verdenskrig. For da vi kom til Vestindien, der var de begyndt med, bombemaskiner. Aha. Og ja, det var jo altså efter øerne var amerikanske 17, der traf vi nogle. Hvordan kan det være, I flyttede til Vestindien? Det var fordi far holdt op med at sejle. Året 1914 kom far hjem fra en lang rejse, hvor han havde været borte over et halvt år og havde mor med. Det var fars sidste rejse som kaptajn, for han vidste fra Etazo Andersen, at han skulle have en anden stilling. Så var det, at krigen udviklede sig så meget. Det var allerede i 1912, og planerne var fremme om de store der, fra 12 til 14. Og så da det endelig var færdigt, så kommer krigen jo. Så der kom stadig skibe. Det var da egentlig et frygteligt tidspunkt, I skulle til at rejse på, så, når det var under 1. verdenskrig, var det ikke det? Det var det. Hvordan kom I overhovedet til Vestindien? Vi sejlede med et af ØK-skibet, du ved, Chumpon. Vi kom først ombord på et dejligt et, der hed Panama. Og der var kaptajnen en god gammel ven af far, og vi glædede os til det. Men så da vi kom til Christiania, så fik vi at vide... Det var det... det hed, og det var Oslo. Det hed Christiania i gamle dage. Havde I også noget hushjælp med? Havde I noget hushjælp med til Vestindien også? Eller nej, det behøver man ikke. Det var vandret med hjælp derovre. Nå ja. Og der skulle man have mange for trupperne. Jeg var nødt til at have vasket tøj hver dag, så at sige, og strøget. Og gjort rent også, ikke? Og stuepige og kokkepige. Vi havde 2 stuepiger af vindergangen i hvert fald. Der var meget, for der var det stort hus, vi boede i. De var ikke alle lige sorte, men der var mange forskellige schatteringer. Men de oprindelige, de var jo helt sorte nære. Men de var søde og dejlige. Vi kunne vældig godt lide dem. Og du havde ikke... du havde det godt med dem, ikke? Ja, det kan du da tro. Særligt i lang tid havde vi en dejlig stuepige. Adela hed hun. Hun var tyk og rund og så videre. Og hun var fuld af sjov og så videre. Når vi havde gæster, og det havde vi meget tit derovre. Fordi det danske krigsskib, Valkyrien, kom jo derover kort tid efter vi kom dertil. Og lå der i flere, lige til øerne blev amerikanske. Og der havde vi tit gæster,
Og der kunne vi se, jeg glemmer det aldrig, når de dansede inde i stuen, så ude i gården, det gik lige ud fra stuen, der dansede hun rundt med et viskestykke. Nå, Og hun var sød. morsomt. Jeg har besøgt hende senere hen. Har du det? Ja, da jeg kom ud i 48, der opsøgte vi hende. Nej, hun opsøgte os, inden vi fik tid til. Vi var knap ankommet på hotellet, jeg kan huske. Vi hvilede, og mor og jeg hvilede os. Det var midt på dagen, det var varmt. Og så pludselig banker der på min dør. Så stod Adela derude. Hvor gammel har hun været på det tidspunkt? Og det er svært at sige. Hun har på, altså sidste gang jeg så hende, der må hun have været omkring de 100, tror jeg. Men det var også 28 år siden, vi havde været derude. Så hun har været ung der i starten? Ja. Nej, det var da godt. Hvordan kom I så fra Christiania, som det hed på det tidspunkt, mod Vestindien? Så vidt jeg husker, vi var der i mindst 14 dage og havde det dejligt. Så kom vores skib, det hed Shumpan, og det havde skorsten. Det var motorskib, men på det tidspunkt, der var det jo lavet ØK, de gamle dampskibe om til motorskibe. Så derfor havde det en skorsten endnu. Og så opdagede vi jo straks, da vi kom ombord, at det var 102 hunde derinde. Så vi løb, og særligt min søster Ragnhild, hun tog dem op her bagefter, så vi alle sammen snavsede. Og da far så det, hvor I var hen? Hvorfor siger du det? Jo, vi anede jo ikke, for det var fuldt af sod derinde i skorstenen. Ja. Men det blev ikke brugt som skorsten. Det var meget vred over det, eller hvordan? Hvor? Blev han meget vred over det, din far? Nej. Far var altså det dejligste menneske, man kunne tænke sig. Når der var grund til det, så blev han godt vred. Og så kunne man godt få en god overhaling, men det havde man godt af. Drengene fik i Vestindien jeg tror højst det skete 2 gange. Fordi vi red jo meget derude. Og når de var ude, så bliver der sagt, at de skulle være hjemme senest klokken 6, for det bliver pludselig mørkt. Der er ikke twilight der som her. Og der var dårlige veje alle steder, og vi boede ret højt oppe. Og så skete det en gang, at de kom meget for sent. Og det var far vred på dem, og gav dem en mundtlig overhaling, ikke? Men så fik de også et rap med ridepisken. Jeg tror, den ældste skulle have mere end en lille. Jeg tror, den ældste fik 2, og den anden en eller sådan lignende. Men næste gang det skete, de var klar over, hvad der ventede dem, så havde de satte de parat et vandfad med koldt vand, og når far var gået, så satte de sig i det kolde. Og de siger begge to, at det var, altså de har overhovedet aldrig syntes bebrejdet, eller i deres tanke synes at det var forkert, fordi det var dem selv, der havde skylden. De vidste, at de skulle være hjemme, så de måtte have indrettet det.